Er det fars kamera? Ja, fars kamera. Hej og velkommen til vloggen i dag. Som I kan se, så har jeg Freja her. Hvor gammel er Freja blevet? 2. Ja, 2 år. Bliver snart 3. Jeg sad lige og redigerede, da hun kom, så fordi jeg der var nogle problemer med at få filerne og sådan noget, så nu må jeg få redigeret, når hun skal sove til middag. Men hej og velkommen til vloggen i dag. Kan du sige hej? Hej. Godt. Inden jeg godt kan lide Benjamin, skal jeg tage hånden op. Er det dig? Ja. Kan du godt lide is? Ja. Så kommer den der. Det er her. Ja, det er skørt. Det er her. Ja, så kan man se lidt på kameraet. Lige så kommer den. Det er fem mig. Men det er sej. Det er her. Jeg hedder Traktor Bob. Og jeg også mig også. Ja. Se far. Nu er det Freja, der vlogger. Kan du se far på kameraet? Har jeg også set min far? Hej. Hej Freja. Så skal vi fortælle kameraet, hvad det er, vi skal. Kan du vente om at fortælle? Kan du tage sutten ud? Ja, hvad er det, vi skal? Det her, det vil gå der og vej. Skal vi ned og gå på vejen? Ja. Hvad skal vi ned og købe? Stor is. En stor is? Ja. Freja, hun kan rigtig godt lide is. Også selvom at det ikke er varmt. Så, ja. Og jeg har ikke flere is. Jeg havde lige en tilbage. Og vi må helst ikke gå tør for is, vel? Ja. Ja, vi skal have altid af is, ikke? Ja. Ja. Så nu vil vi hoppe ned i Fakta og købe nogle is. Vi gør, så vi kan lukke den, ikke? Der er sne på min rode. Ej, hvad laver han? Ja, han gemmer noget. Freja sover til middag nu, og jeg har lige fået en pakke. Jeg venter bare så meget lort, så jeg aner ikke, hvad det her det er. Plus at jeg har en pakke, jeg kan hente her senere. Så lad os lige prøve at se, hvad fanden jeg har fået. Okay, det jeg har fået, det er fucking grineren, men jeg kan ikke vise jer det på bloggen, for jeg skal bruge det i en anden video på Spørg Kasper. Men det der, det er fucking genialt. Det er det dummeste, jeg nogensinde har brugt penge på, men det bliver også det mest kåren video, I nogensinde kommer til at se, men det kommer ikke til at se på Spørg Kasper. Nu vil jeg gå ind og redigere, imens Freja sover, og så ses vi lige om lidt igen. Så er jeg færdig med at redigere. Freja, hun ligger stadig og sover. Når hun vågner, så skal vi lige ned og hente den her pakke, jeg kan hente i dag. Det ved jeg så godt, hvad det er nogle t-shirts. Der går nok ikke så længe, før hun vågner, for hun plejer kun at sove sådan en halvanden time. Højst, men det ved jeg ikke. Det er meget forskelligt, hvad hun lige vælger at sove. Men jeg vil se noget YouTube, og så ses vi lige om lidt. Freja! Hvor er Freja? Didi! Er du der? Baby. Skal baby også rusche? Ja. Nu har vi været på legepladsen. Der er gået et par timer. Vi har også været... siger du hej til kameraet? Og vi har været nede og hente den pakke, jeg har fået, som er sådan en fin lyserød en her. Jeg vil gerne vise jer den ene t-shirt, men den anden... Den skal jeg nemlig bruge til guldtuben, så den vil jeg helst undgå at vise jer, så det er sådan lidt grineren, når jeg tager den på. Så nu skal jeg se her. Jeg spørger Kasper det her tøj. Det er, look at my fucking Jigglypuff shirt, you fucking fuck. Det er så det, jeg bruger mine penge på. Gok gok, polokræme, spurgte kylling. Godt gættet, sådan. Så er historien færdig. Tak fordi I så med. Tak, hvad vi skal være. Okay, jeg vil have vlogget noget før. Klokken den er 5 minutter over 12 om natten nu. Freja, hun er først faldet i søvn nu. Jeg har prøvet, jeg puttede hende klokken 8. Normalt putter jeg hende klokken 7. Men så tænker jeg, at nu putter jeg hende klokken 8, for så er hun nok sådan ordentligt træt.
Undskyld, min anstalt er lidt mærkelig. Men hun har ikke ville sove. Før nu har jeg fået hende til at falde i søvn. Jeg ved ikke, om det er på... Jeg tror, det er på grund af varmen og så... Men det er bare mærkeligt, fordi vi har været ude på legepladsen sådan okay lang tid i dag, så hun burde være træt. Men ja, hun er først faldet i søvn nu. Det er, jeg har lidt prøvet før på, at det har været så sent, før hun er faldet i søvn. Så må vi se, hvor længe hun sover i morgen. Nå, ja, jeg vil slutte vloggen her. Jeg ved ikke, om jeg har sagt, at jeg vil snakke om et eller andet. Det tror jeg ikke. Tak fordi I så med i dag. Husk at give et like, og husk at kommentere og alt det pjat der. Subscribe til kanalen, hvis du kan lide det. Og så ses vi nok igen i morgen. Det gør vi. Helja hubba.